Hej, så skal vi lige ind i drivhuset og se, vi er nu her midt i oktober, og der er stadig masser af tomater i drivhuset, både de røde og de grønne. Nogle af dem har jeg klippet toppen af, men faktisk så har de givet rigtig mange og er grønne endnu. Hvis man ser henunder her, så er der jo masser af tomater, der så også bliver grønne. Det er vigtigt at vande dem, fordi de kan måske stå i lang tid endnu. Der er rigtig mange glaser på. De her forskellige, se her er nogle flotte glaser. Peberen har ikke været så god i år, som den plejer, men sådan er det. Der er jo selvfølgelig peberfrugter på. Ellers har vi vores æbler. Jeg har plukket vores vinteræbler, Ingrid Marie og Filippa æbler. Her har vi så vores Discovery, det er jo et af de allerbedste æbler. Jeg tager dem, når de falder ned på det bløde græs, og dem jeg ikke tager, dem spiser fuglene. Jeg plukker dem ikke, fordi jeg har så cirka de her Discovery til et par måneder. Jeg vil tro, jeg har til oktober måned ud. Så har jeg her plukket frø blomsterne af min hortensia, og det er en rigtig flot skål til at stille ind og tørre. Den her lange tomat, som jeg har fotograferet flere gange tidligere, den har jo sået sig selv, og der er endnu rigtig, rigtig mange tomater på den. Røde, små, lækre tomater. Og tænk sig, det er bare midt i oktober. En opfordring til danske gartnere. Når jeg kan have sådan nogle store, flotte tomater i mit kolde drivhus, og vi har midt i oktober, så må det være nogle gartnere i Danmark, som vil forsøge at prøve at lave koldhustomater, det vil sige tomater, hvor der ikke har været brugt energi til at varme op, og hvor der ikke er sprøjtet. Jeg bruger slet ikke nogen sprøjtemidler, men selvfølgelig bruger jeg noget gødning. Hej, fru Grøn i Sorø.